Været præsenteres af Radio Play. Du kan høre os på FM, DAB Plus og på Radio Play. Hver morgen med Ida Sofia og Nicolas. Chris om eftermiddagen på The Voice. Det her er Danmarks station. The Voice. Du kan høre os på FM, DAB Plus og på Radio Play. Så ramte vi simpelthen midt på dagen her, midt på ugen, og det er tid til frokost. Derfor har jeg fundet flere hits frem til dig. Her først får du Calvin Harris og Dua Lipa Rockless. Hver morgen med Ida Sofia og Nicolas. Chris og om eftermiddagen på The Voice. Det her er Danmarks station. The Voice. Det her er The Voice. Vi er Danmarks station. Stars and meat to shine. This is Skins. This is Liam Payne. This is Calvin Harris. It's Halsey. Det er Martin Jensen. The Voice at Denmark's hitstation. Right here. Hit music. Ida Sofia og Nicolas lige her. Lige om lidt skal vi tale om sange, der minder dig om noget helt særligt. Først får du lige en, der minder mig om weekenden. Post Malone, 21 Savage og Rockstar. The Voice. The Voice. Det her er Danmarks hitstation. Vi gætter The Voice 18 i Tivoli den 8. september. Sammen med Burger King, Beam by Matas og Radio Play. God morgen her fra Ida Sofia og Nicolas. Lige om lidt skal vi lige vende alt det fede, der skete til MTV Video Music Awards. Men først får du Alvaro Soler og La Cintura. Du får de største hits og stjerner på FM, DAB Plus og Radio Play.dk. Vi er The Voice. The Voice. Du kan høre os på FM, DAB Plus og på Radio Play. Good morning, jeg er Nadia Madlen. Du er her på The Voice. Du lytter til The Voice at Work. Klar med masser af musik hele vejen frem til klokken 2. Her først, Cardi B, I Like It. Hver morgen med Ida Sofia og Nicolas. Chris og om eftermiddagen på The Voice. Det her er Danmarks hitstation. The Voice. Alle de største Bruno Mars hits. It's a great show. It's a good combination of music. Vi varmer op til Bruno Mars 18. maj. And it's real fun. We're having a good time and everyone's partying. Bruno Mars Radio på Radio Play. Check it out. The Voice er med til at hylde de største danske artister. The Danish Music Awards 2016. Den 12. november på TV2. Hvem er din favorit til at vinde årets danske hit? Blak nede med det. Der var en gang, som var nede med det. Og med du var nede med det. Chili featuring mellem fingermusik. Selv er vi. Har det ikke, hvad de skal bruge? Er det promille fandt du? Don't let this be our final song. Med final song. Flake pregnant. Brandon Beal featuring Lucas Graham. Golden. We can be golden. Why don't we show them? Hvor er det her sindssygt? Med Danmarks hitstation. Afgiv din stemme på radioplay.dk. DMA. Ready? The Voice. Hans album gik nummer 1 i mere end 100 lande. How you guys feeling? Nu er Justin Bieber klar til at indtage Danmark. Is it too late now to say sorry? Purpose World Tour 2. oktober i Telia Parken. Hey, what's up guys? Justin Bieber. Vi har billetterne. Og de kan blive dine. What do you mean? Vær klar og ring 70 20 149, når vi spiller 2 sange i træk med Justin i denne uge. What do you mean? Yo, det er Anders Lee her. Vend dig til koncert med LOC og et personligt møde i Odense, Aarhus, Aalborg eller København. Jeg er sgu ikke typen at sætte mit lort på det her. Alle hverdage klokken 7, 11 og 16 afslører vi, hvilken by du kan vinde billetter til. Og så handler det om at slå til med det samme. Jeg er så ligeglad, du oplev LOC Anno XV med Danmarks hitstation. Jeg vil gerne høre dem live, jeg vil gerne fremføre dem live, og så synes jeg ligesom, vi kan tage den energi, der er at gå med det. Detaljer på radioplay.dk. The Voice. What's that now? Lyt til The Voice på Radio Play-appen. Hvis du bruger login, giver vi dig radio uden reklamer. Alle hverdag fra 18 til midnat. Og hele weekenden. Download Radio Play-appen i din App Store. Programmet præsenteres af Kvik. Køkken, bad og garderobe i dansk design. I
Ida Sofia og Nicolas vækker dig om morgenen på The Voice. You know, mandeaften. Ja, er det har jeg mange. Ægte bilerbummelum. Hvad? Bilerbummelum? Det kalder man det bare. Hvad gør man? Det kalder man det, når en masse drenge er sammen, så kalder man det. Så er det rigtig bilerbummelum. Hvor kalder man det? Altså andet end hjemme hos dig? Det kalder... Kender du andre, der siger... Jeg kendte en gang, som sagde det. I mands minde hørte min far sige, når han skulle sammen med alle hans venner. Ja, så er der dealerbummelum. Fy for fanden, nej. 6-10 på The Voice. Med Ida Sofia og Nicolas. Hele sommeren. Hej, det er Nadja fra The Voice. Kender du det, at du bare gerne vil høre lidt mere Ida Sofia og Nicolas? Nemlig. Her forklarer Nicolas, hvad tricket er. Du skal i hvert fald lige downloade en app. Og hvis du er en af de mennesker, der har makset pladsen på din telefon helt ud, og du knap nok kan tage et billede, uden at den siger, ikke mere læringsplads, så slet Snapchat. Det er alligevel blevet noget lort, og ingen bruger det længere. Derefter besøger du din app-pusher, App Store eller Google Play, søger på Radio Play og hiver den app ned med det blå og hvide logo. Og bum, så er du kampklar. Ja, bingo. Så er den lille frække Radio Play-app installeret. Vi høres ved. En flot dag med masser af sol og temperaturer mellem 22 og 27 grader er i vente. Udover det, så kommer der en svag til jævn vind fra øst og nordøst. Ved Østersøen stadigvis en frisk vind. Så er det tid til at skrue op for de største stjerner. Hej, det er Nadja fra The Voice. Kender du det, at du bare gerne vil høre lidt mere Ida Sofia og Nicolas? Nemlig. Her forklarer Nicolas, hvad tricket er. Du skal i hvert fald lige downloade en app. Og hvis du er en af de mennesker, der har makset pladsen på din telefon helt ud, og du knap nok kan tage et billede, uden at den siger, ikke mere læringsplads, så slet Snapchat. Det er alligevel blevet noget lort, og ingen bruger det længere. Derefter besøger du din app-pusher, App Store eller Google Play, søger på Radio Play og hiver den app ned med det blå og hvide logo. Og bum, så er du kampklar. Ja, bingo. Så er den lille frække Radio Play-app installeret. Vi høres ved. Download Radio Play-appen og få radio og podcast med i lommen 24 timer i døgnet overalt. Tjek vores playlister, opdag ny musik eller find en spændende podcast. Woo! The Voice of Summer. Summer starts now. The Voice in the Mix. Se playlister på radioplay.dk og skru op for de fedeste tracks. I came to start the party, cause I'm the party starter. So if that beat ain't knocking, let's get it knocking harder. The Voice in the Mix. I'm ready to go. The Voice in the Mix. I got everything you need. Woo! Weekendens fest med de sejeste DJs. Chris. Kongsted. Faustix. Too Many Left Hands. Og Hedegaard. The Voice in the Mix. The Voice in the Mix. Fredag og lørdag fra klokken 20. Det her er Radio Play's online-only kanal, The Voice Party People. If you wanna tranquilo. Download Radio Play appen og hør mere af The Voice Party People eller en af alle de andre online only kanaler. Det her er Radio Play's online only kanal, The Voice Party People. Tranquilo. Tranquilo. Now it's hard to breathe and we made it. Download Radio Play appen og hør mere af The Voice Party People eller en af alle de andre online only kanaler. We like The Voice. Turn it up, up. Danmarks hitstation. Danmarks hitstation. Programmet præsenteres af Lisi. Peter leverer og installerer, når det passer dig. Også aften og weekend.